Kære studerende, det har været et anderledes forår, hvor rigtig meget har set sådan her ud. Med meget kort varsel, så forsvandt auditorieundervisning, gruppearbejdet, eksamenerne, hvor man sidder over for hinanden, og ægte fredagsbar. Jeg ved godt, det ikke har været et optimalt forår at være studerende i. Det er svært at være studerende, hvis man primært er i sit køkken eller i sit soveværelse. Men I har holdt ud, I har holdt stand, I har holdt afstand. Det vil jeg gerne sige jer tusind tak for. Krisen har givet anledning til en hel masse overvejelser. Selv har jeg tænkt meget over, hvad fællesskaber betyder. Og jeg håber sådan, at når der igen kommer stemmer på gangene og lys i projektoren, at I så vender tilbage med en lyst på lige præcis det. Stærke fællesskaber, gerne endnu stærkere end før, hvor I bruger hinanden. Både når ting går godt, og når de går mindre godt. Rigtig god sommer.